three. Three steps back, please. One, two, three. One, take a step back. Two, take a step back. Three, please. Det her er de afgørende øjeblikke fra den nat i Roskilde, hvor vagterne omkring scenen prøver at forhindre, at publikum maser hinanden ihjel. Jo længere ned jeg kommer i menneskestakken, jo mere livløse bliver de. Og da jeg når ned i det, det andet sidste lag, så er det ligesom, det går op for mig. Der er altså nogen, der er døde nu. I alt 9 mennesker mister livet under koncerten. Hvad betød den manglende sikkerhed? Vi skruer tiden tilbage til koncerten med det amerikanske band Pearl Jam. Nogle af tilskuerne vælter. De vælter lige skråt til venstre for. Og det er altså lige fra barrieren af, så en 3,5-4 meter. Hvilken situation stod du helt præcist i, da du opdager, at folk begynder at vælte? Jamen, der er lige ved at trække en pige op sammen med en kollega, og vi har lige fået hendes ben op. Og lige da det sker, så vælter det. Jeg blev mast meget, og der er sådan en række, der skubber sådan der. Og jeg bliver så skubbet med der væk fra min kæreste og min ven der. Og så falder jeg oven i en bunke mennesker, som nærmest falder i en rundkreds oven på hinanden. Jeg falder så oven på en piges hoved, hvilket er meget ubehageligt, synes jeg, fordi hun havde rigtig svært ved at trække vejret, fordi der lå også en del andre oven på hende. Hvis man kan tale om lag af mennesker, hvor mange lag drejer det sig så om? Jamen, der ligger vel en... ligger der 5 lag eller sådan noget? 6 måske? Da jeg ligger på jorden, der kæmper jeg for at komme op, for at holde mig i live og trække vejret. For at komme ud af den situation, som jeg har havnet i. Så jeg kommer ud ved altså virkelig at gå til den og sparke og skubbe til folk. Og, nogle gange så bukker jeg mig ned sådan med hovedet under min arm, så jeg kan mase mig igennem lige så hårdt som muligt, altså. Da vi har fået en del af dem op, også en del af surferne, som er faldet ned ovenpå, så kan jeg godt se, at det her, det kan vi ikke løse, bare lige ved, fordi vi kan simpelthen ikke hive dem op. Og der er det så, at jeg går hen til den vagtleder, som har vagt i rundbuen, og siger til hende, hun skal nødt til at stoppe musikken. Hvor lang tid er der gået, siden de væltede, og til du går hen første gang til den vagtleder og siger stop musikken? Jamen, der er gået 3-4 minutter, vil jeg tro. Egentlig så stopper det først, da ham der forsangeren sætter sig ned og begynder at tude, ikke? Altså, først på det tidspunkt, der stoppede det sådan helt, og lidt efter faktisk, ikke? Der fiser de frem og tilbage på scenen, og så går der 20 minutter eller sådan noget, før de får stoppet koncerten. Keep your positions, moving back. You still have a problem here. Da musikken så stopper, det gør den så et stykke tid efter, så er det så svært at sige for mig præcis, hvor lang tid så er der gået, men jeg tror, det samlede forløb, der er vi oppe på 12-15 minutter. Der tænker jeg, at nu skal vi bare have ryddet op den bunker, det kan jeg simpelthen ikke gå stærkt for. Vi starter op i toppen på den bakse fra hinanden, kan man sige. Og nu længere ned, jeg kommer i menneskestakken, jo mere livløse bliver de. Og da jeg når ned i det andet sidste lag, så er det ligesom, det går op for mig. Der er altså nogen, der er døde nu. De har ikke kunne klare det, og da jeg tager de sidste, i hvert fald 3, så er jeg ikke i tvivl om, de er døde. Og de har været det et stykke tid.